Hej og velkommen til den her video her, hvor jeg lige fortæller om nogle nye ting, der er kommet på lager hos GAG Armament. Det drejer sig om en lyddæmper og en lyddæmper adapter, som du sætter på våbnet, og så kan du sætte lyddæmperen på. Det er for deres Vector Replisa, tror jeg det udtales. Chris Vector Replisa. Og det er noget, de har fået de her for 3 dage siden, den 22. april. Gå ind på guai2.com for at se varerne. Der kommer et link ned i beskrivelsen. Så er der ikke rigtig andet at sige, end at der snart kommer den video der med datoer på den konkurrence der. Foto- og videokonkurrencen. Ja. Husk at subscribe og like den her video. Vi ses i næste video.